NIKODAN Conveyor Systems er en virksomhed, som fremstiller specialmaskiner og specielle transportanlæg til fødevareindustrien. Fokus er på den rustfri højhygiejne del af Conveyor Systems. Men vi fremstiller også anlæg i almindelig blødt stål, hvor det bliver malet. NIKODAN er en virksomhed, der blev etableret i 1987, hvor der var en 6-7 mand, der startede en lille smedvirksomhed. Og derfra er vi så vokset til ca. 65 mand i dag, fordelt på administration og produktion. Vi anvender Autodesk-produkter på vores tegnestue, hvor vi anvender AutoCAD til 2D-layout-tegning, Inventor til 3D-modellering, Vault Workgroup til dokumenthåndtering, og så har vi Fusion 360 på vores CNC-CI i produktionen med drejebænke og fræser. Fordelen ved at arbejde i 3D er, at konstruktionen bliver meget mere visuel, både for konstruktører, for smede og for kunden. Inventor er hjertet i vores konstruktionsafdeling. Vi bruger Inventor til konstruktioner, til salgslayouter, til store 3D-modellayouter, som vi kan sende ud på ShareView. Vi styrer dataflowet i virksomheden igennem Autodesks BOM, hvor vi afleverer en stykliste, og den stykliste den går videre igennem hele huset. Vi bruger den til at lave indkøb med, til at lave produktionsdata med, til at lave dokumentation med. Så selve BOM'en er livstråden i Inventor. Vi anvender også Autodesk View som en præsentation af, hvordan det er, og den kan både bruges af kunden til at view designet, og den kan bruges af smedene til at lave assemblen efter. Jeg er sikker på, at vi har valgt rigtigt, da vi valgte produktet fra Autodesk. Den giver os de styklister og den dokumentation, vi har brug for i vores produktion og på vores tegnestue. Jeg ser samarbejdet med Tick Cad som en stor fordel for huset. De har en stor viden inden for, hvad det er, vi laver, hvordan vi laver det, og hvordan vi vil have udviklet vores små tillægsprogrammer til Autodesk-produktet. Tick Cad er en super sparringspartner.